Velkommen til. Jeg hedder Louise Greiner, og jeg spiller Nimue, som vist nok er verdens dårligste ranger, når turen går til Ankor med. Men så tror jeg, der har været gang i noget crafting halløj her i pausen, eller i mellemtiden. Jeg har stort set alle været i gang med lidt. Så de skal først gå overveje det, fordi det tager noget tid at lave de her forskellige ting. Så det er mere, I slutter med, hvor I er i gang med at tage en short rest. Og så har vi stab med, at vi skal holde styr på os. Det er lige præcis. Ja, det er rigtigt. Også det, og I skal vurdere, altså alt det I vil lave, det kan I ikke nå på en short rest. Så derfor så skal I vurdere, vil I blive hængende her, eller vil I skyde noget af craftingen, eller hvordan? Og det er jo hvor meget crafting var der? Altså, var det vi diskuterede sidst? Ja, men altså, du lavede jo 3 skjold og javelins og alt muligt gøjl. Kilvin har lavet en masse healing potions. Og så har Flynn og Nimue, de har lavet både pile, Nimue har lavet buer og pile, og Flynn og Nimue sammen har lavet pusterørsnåle, og det er så fine. Så der har været gang i en del sådan helt almindeligt. Det lyder lidt som om, at vi må have taget en long rest på et eller andet tidspunkt. Jeg har jo ikke, nej. Nej, det har I ikke gjort endnu. Nej, men jeg tænker, det spørgsmålet om I... Ja. Altså, vi sluttede ligesom, hvor at I var i gang med en short rest, og I lå der før floden, I så en hjort, der var meget stor. Det er sådan en gang over middag, det er ikke sent på dagen, det er ikke aften eller noget, så det er. I kunne sagtens gå noget mere, og så tage en short rest, og så kan vi jo så bare gemme noget af craftingen, ikke? Hvis man sådan umiddelbart tænker element i dag, ikke? Så har man 2 timers downtime i sin rest-periode, og de fleste dage involverer nok 2 short rest, altså hvil. Ja. Så man kan sige, hvis vi bare har en dag, hvor vi vandrer og sådan ting, så passer det nok meget godt, men jeg tror, staminaen siger, at du kan lave 3 små ting. Så det passer nok meget godt, hvis man bare tænker, så er det ud over en dag og sådan noget. Ja. Men er der en timescaling på staminaen? Altså siger du for eksempel, et stamina point er en time, eller... Hvis challenge rating er højere, eller hvis størrelsen er større. Nå, men er det sådan time... Altså, er det tidsafhængigt? Eller kan du for eksempel lave noget meget stort, meget hurtigt også? Staminaen er per long rest, så staminaen er faktisk det samme som tid, men den bruger bare ikke... Så det vil sige, at du på en dag har du 3 stamina, og det er nok til at lave 3 lette små ting. Ja. Så det er på den måde, så kan du sige... Men så kan jeg i hvert fald ikke have nået at lave alt det, jeg har lavet. Nej, men du kan sige, i forhold til små ting, så netop hvis det er pusterørspile, så buncher vi dem. Det er én ting, når du laver en gruppe af dem, ikke? Vi kunne sagtens sige, at vi har gjort det sammen. Jeg har ikke lavet noget individuelt, så sammen med Sætvidt. Men det er måske bare, jeg tror måske, det giver okay mening, hvis du så siger, okay, nogle af de ting her er reelt først færdigt til i morgen, hvis systemet kan... Lige præcis. Okay, og det er også cool. Og det er også det, der takker. Så er det spørgsmål om, at I vil blive hængende der, hvor I er, eller I vil gå videre først. Sorry. Jeg har en for og en imod. Altså, det vil give mening at sige, at vi skal over den her flod, mens det er lyst, og vi skal have hjulpet folk over alle de her ting. Sagen imod er, jeg har et træ, fordi det skal jeg bruge til at lave en bue. Så lige nu slæber jeg rundt på et lille asketræ, og det gør jeg, indtil jeg har fået lavet buen. Kan du ikke bære dit asketræ? Det kan jeg godt bære, hvis det er. Du er en skat, Rox. Jeg er ret sikker på, at Rox kan bære det træ der. Ja, jamen, det er et lille træ. Det er jo ikke sådan, det er jo ikke et egetræ, vel? Det er sådan... En sapling. Er det på størrelse med det her træ, så tager han sin kæmpe sådan great axe frem. Jeg tror muligvis, at mit træ er mindre end din great axe. Jeg tror ikke, det bliver noget problem. Tak. Det er sådan 5 cm tykt, og så et par meter langt, ikke? Så det passer nok meget godt. Ja. Og den er jo også lavet af et træ, hans great axe. Det er sådan en træstamme, der sådan er sådan skåret lidt ned i midten, ikke? Med sådan 2 savtakkede knogler ud til hver sin side, op fra toppen. Der sådan er blevet
sat ned i stammen. Cool. Ja, fantastisk. Jamen tak, Rorax. Det er altså godt at følges med nogen, der er stærke og kan bære på noget. Det kan jeg godt. Det kan du nemlig. Det kan jeg nemlig. Kirsten sidder sådan halvt i gang med at få sit setup til sin alchemy-ting. Og har fået sådan lidt gang i kogeren. Vi skal videre nu, Kelvin. Vi skal videre nu. Jeg skal lige til at slippe det første bær ned. Ja. Hvad laver du derovre? Det ser spændende ud. Ja. Jeg prøver at holde os live. Det synes jeg faktisk er ret fint. Jeg vil gerne prøve at lave et eksemplar. Nu har jeg ikke så mange bær, men jeg tror næsten, at det nok kun er at bruge det ene. Måske lidt mere til at få... Den går lukker til. Hvad siger du? Den går lukker til. Ja, lukker meget godt. Sådan en dejlig, sådan sød, frugtig lugt. Men sådan lidt stærk sådan eftersmag, når du tænker på det. Prøver du at lave sådan nogle, så man får lidt bedre potions? Ja, det er det, jeg prøver. Det kan jeg jo faktisk hjælpe med, hvis du får brug for det hjælp senere. Ja, men man altid brug for hjælp, hvis du kan det. Men må jeg lige prøve bare at lave en prototype, før vi går afsted? Nu har jeg lige sat alt det her op. Det synes jeg er en god idé. Altså, Rorax, skal du og jeg gå lidt op ad floden og se, om vi kan finde et godt sted at krydse? Kan vi godt. Yes, men gør jeg bare det, så koncentrerer jeg mig lige om det her. Ja. Altså, og så vil jeg sige, Kelvin, altså i forhold til, nu har du rullet alt der for det, så hvis jeg bare, kan du få lavet halvdelen her nu på den her short rest, som sådan er i gang med, ikke? Ja. Og så vil den anden halvdel blive lavet. Ja. Der skal jeg bare lige høre, Martin, til det. Jeg har jo for eksempel lavet alle de her ting, jeg ved ikke, hvordan det gælder for resten af jer, men jeg tænker bare, jeg lavede primært skjolde, og så fik jeg hjælp til at lave noget andet. Javelins og sådan noget. Skal jeg så ikke bare notere stamina fra, altså så jeg ikke har mere stamina tilbage nu? Ja, for i dag er brugt. 100%. I dag er brugt, ja. Og så gør vi bare sådan, at sådan, når vi har lavet 3, som vi lige har snakket om, 3 ting, der er simpelt, ikke? Og så kan du så bedømme, om det er småt eller ej, ikke? Ja. Og så trækker vi bare stamina fra der. Ja, for det glemte jeg bare at gøre sidste gang. Jeg vidste ikke, hvornår man sådan skulle gøre det. Så det nej, det er også lige en læringsproces med hele det her system. Ja, det er et nyt system. Så. Ja, cool. Så det siger vi bare. Nice. Men så Nimue og Rorax vil gå lidt op ad floden? Ja, så vi kan finde et sted, hvor floden ikke løber så stærkt, og hvor vandet ikke er så dybt, og det er muligt at få folk over, som ikke er så store og stærke, som vi er. Ja, men I går lidt deroppe af, og der er sådan set ikke... Det var bare lige min kone, der gik forbi vinduet og lavede den der, så lidt distraherende. Så I går lidt op ad floden, og I skal faktisk ikke så langt op. Der er 500 meter oppe, der er der ligesom sådan et hvor man kan se, at vandet er lidt lavere, der er nogle store sten. Så vandet løber godt nok hurtigere der, men til gengæld så er det bunden. Kan se det ud til, at man kan bunde hele vejen over. Der er ligesom sådan en ravine, tror jeg det hedder. Okay. Når du siger bunden, hvor højt går vandet så på sådan en... Altså, hvis I vil prøve at gå ud i og mærke, men altså, man kan i hvert fald se stenene hele vejen over. Men kan man afgøre, om det sådan er til hoftehøjde, eller om det er til ankelhøjde? Der kan man normalt også godt se en stor forskel der. Altså, hvis det er klart. Ellers så går jeg ud og tester det, fordi vi skal have halflings over, og vi skal have børn over. Okay. Så I begynder at gå ud i. Og I kan mærke, at det trækker lidt vandet, men det er ikke noget, man ikke lige kan klare. Og der, ude på midten cirka, så når det er nok Nimue er lige midt på låret. Okay. Det tror jeg er et godt sted. Fra side til side af bredden, vi skal krydse, hvor langt er der så cirka, Martin? Der er det er forholdsvis stor flod, så der er små 100 meter eller noget, ikke? Okay. Så 300 fod, ikke? Jo, okay. Den er ret stor, fordi vi er stadig rimelig tæt på kysten, så selve flodlæmmet... Så den er også meget bred, ja. Okay. Det er et godt sted at krydse her. Vi kan stille os op i en række, og så hjælpe de små til at komme over.
det gør vi. Mm. Så lad os gå tilbage igen. Jeg har aldrig set sådan nogle børn som dem før. En af dem havde skæg. Ja, de er ikke børn. De er den race, der hedder halflings. Man kan næsten høre på navnet, at de sådan er halvt så store som andre. Ja. Så de er faktisk voksne. Det er faktisk 2 voksne og et barn. Okay. Den flok. Ja. Men så I går tilbage, og Kilvin, I kommer tilbage, og Kilvin er godt gang med at få distilleret sit... Når jeg kommer tilbage, så kan jeg se, at Kilvin er i fuld gang med at gøre sine ting. Og der står et stativ med nogle hætteflasker, 2 af dem, med sådan en orange flydende et eller andet. Det har sådan lidt skinnende toner til sig. Og han er i gang med den tredje. Han er faktisk bare i gang med at hælde op i. Og siger, når jeg kommer tæt på, og siger, her, I kan bare tage dem her. Det er nogle health potions. Kender I dem? Ja, jeg har stødt på dem før. Men hvad gør de? Altså, kan de lukke sår, eller får man det bare sådan, får man bedre tilpas? Lidt af hvert. De lukker nok ikke et sår med det samme, men det hjælper processen meget. Ja, okay. Tak. Ja, værsgo. Og så når du tager den i hånden, så kan du også mærke, at væsken stadigvæk er sådan lidt varm. Jeg har 4 af slagsen, så det er lige til en af hver. Eller en til hver. Ja. Jeg kan godt lave nogle flere, men jeg kan godt mærke, at jeg ikke har tid til det. Så det laver jeg på et andet tidspunkt. Det lyder fint. Vi har fundet et godt sted at krydse floden. Lidt længere op. Okay, perfekt. Jamen så pakker jeg sammen. Så giver du os en healing potion hver? Jeg giver jer en healing potion hver. En standard, ikke? Awesome. Ja, så går jeg i gang med at pakke sammen. Mm-hmm. Er der ellers noget, I vil, inden I giver jer afsted? Jo. Ja, vi skal lige snakke med de andre om, at vi har fundet et godt sted, og at vi nok skal hjælpe dem med at komme over. Det går mig sådan til midt på låret. Det burde ikke være slemt for nogen. Vi skal nok være på den lille, og vi hjælper selvfølgelig. Det er de meget glade for. Det er de taknemmelige for, at I hjælper dem på vej, ikke? Ja, selvfølgelig. Det mangler der bare. Mm-hmm. Og så I begynder at gå derop af? Ja. Ja. Jo. Yes. Og så I når hen til overgangen der, uden problemer. Hvem går først over, og sådan, hvordan vil I stille jer op? Jeg kan nok gå forrest, hvis det er. Ja, så går Rox gå ind sådan der, stille sig der, hvor der er dybest, så sådan i midten. Ja. Hvor der er kraftig strøm. Jeg tror, jeg hjælper hende, den unge, smukke mor, med barnet. Kan jeg sætte ham op på ryggen, altså binde ham fast med noget tørklæde eller noget? Ja, du kan prøve i hvert fald. Så vil jeg gerne gøre det. Men hvor mange tørklæder har du på dig? Det ved jeg ikke. er det din inventory list? Jeg tror ikke, jeg har tørklæder stående på min inventory list, okay. men ja. Jeg skal bruge rope. Hvad står det? Ja, det har jeg i hvert fald. Okay. Er det fordi det er nederen at binde en dreng fast i rope? Ja, jeg tænkte måske, det var rare det andet. Ja. Man kan ikke gøre det med min tunika eller noget, så tage den øverste af, og så binde ham fast med den. Kan man gøre noget der? Men prøv at lave et, hvad er det, bindeslag, hvad er det, slide of hand, vel? Slide of hand? Ja. Fuck. Nå, ja. Nå, men jeg står 16, så det kan jeg godt. Ja. Det ser det virker til, du er på den godt. Hvad sætter du om foran eller bagpå? Jeg tror, jeg sætter... Det er egentlig et godt spørgsmål. Ej, jeg tror, jeg sætter ham foran. Fordi så kan jeg sådan snakke med ham og sige, bare roligt, og det er ikke så slemt. Og... Ej, se engang den store sten. Ej, se en laks.
Og så vil du samtidig hjælpe hans mor også? Ja. Okay. Så du går først over til Rorax der? Ja. Ja, og så fortsætter du derefter, eller hvad? Ja. Så skal du lige lave et strength save. Et strength save? Og en advantage, hvis jeg hjælper hende, når jeg står ude på midten der. Ja, Jeg du slår hjælper hende 14. der, men du går vel ikke med hende? Altså ideen er, at hvis der kun er... Altså jeg vil gå med halflingsene, så hvis de alle sammen følges med hende, så vil jeg gå derud og så tage imod dem sådan en af gangen og sende dem videre. Ja, det er det, men jeg tror, så vidt jeg kan forstå, så går hun bare med moren, med den menneskemoren, ikke? Ja, Og jeg drengen, har ja. godt fast i hende i hånden, og barnet på. Ja. Jeg slår 14. Ja. Men du kan mærke, at den trækker godt i dig. Det er lidt svært, fordi du har barnet siddende på dig, men du formår at komme igennem den stærkeste strøm der, og så ligesom komme op på den anden side. Så kommer han ned igen over til sin mor. Skal vi lave noget check for at krydse? Ja, det skal jeg. Flynn tager bare og hopper let fra sten til sten. Duing, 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 duing. Så lav et acrobatics check. Kelvin prøver nogenlunde i den samme måde. Måske ikke lige så langt og elegant, men prøver at finde sådan de... En toer på terningen. Så du har... Kom igen, drenge, piger! Og da du sådan cirka midt ude på, så lander du lige lidt skævt på en sten, så du kigger Den er glat. og ned i vandet, og begynder at drive med strømmen nedad. Åh nej! Men, Rorax kigger efter Flynn og hopper bare i vandet selv. okay. Begynder sådan at crawl full speed. Og du har jo swim speed, så der er ikke rigtig noget i det. Jeg kan ikke svømme! Du ser bare sådan en alligator komme svømmende hen mod dig, sådan hovedet halvt op. Lav det dårligste hundesvømning nogensinde. Prøv, Flynn, lav lige et strength save for at se, om du kan holde dig oppe længe nok til, at Rorax redder dig. Ja. 15. Ja, 15. Det er. Du får med din gode hundesvømning, får du ligesom helt holdt hovedet op over. Og Rorax får svømmet hen til dig og taget fat i dig, og kan så trække dig med hen til mod bredden, ikke? Ja. Så du kommer op på Det godeste. lettere våd og forpustet, men du er på landjord igen. Hey, Flynn, er du okay? Nej! Ja. Jo. Jeg har det fint. Jeg har det fint. Tak for det. Når Kelvin er færdig med at grine, så prøver okay. han også at hoppe over. Så du prøver også at hoppe fra sten til sten? Ja, Yes. det er også acrobatics. Ja, det er Den der tredje er glat. Den tredje den er glat. Okay. Nice. Ja, så du bliver lige guidet lidt af Flynn, og det gør så, at du springer hen over den, han faldt på, og får hoppet fra sten til sten hele vejen henover. Og så ved jeg, at den var ikke helt så glat. Men altså. Yes, og så, Det var måske kloven, der var glat. Det er så det, der står halflingsen lidt tilbage på bredden og kigger. Glemte vi til dem med? Ja. Nej, du er da lige Så taget må vi med. tilbage igen. Nej, hun er jo menneskemoren og hendes barn. Nå, kan jeg svømme tilbage igen? Okay, så Rorax svømmer tilbage, og så tænker jeg, over. Ja, jeg vil prøve sådan at gå med dem en af gangen sådan på skuldrene, hvis de kommer op til hovedhøjde. Så Okay. sådan, helt ligesom et barn, man tager op på skuldrene, det har han garanteret set en eller anden far gøre i et Baldur's Gate, tager sådan et barn op på skuldrene. Så smiler han sådan, tager først I skal faren ikke op på være skuldrene, bange! og så går han. De er ved at have opfattet, at de sagtens kan stole på Rorax, så de er ikke så nervøse ved ham længere. Så du går bare simpelthen frem og tilbage med dem. Yes, Ja, du må bare lige lave et enkelt strength save, bare lige for at tjekke. det får du. hvor godt. Fuck. En 3 på terningen. Woo! Så skal jeg lige se her. Nå, hvem af dem drukner? Ja, det er det, de skal... Jeg vil rulle en D3'er. Ja, den har jeg faktisk på den her. Ups. Okay. Jeg vil gerne stå så- klar. Du, Gør noget. du går over først med drengen, og så bagefter med moren. Det går fint. Så går du over med faren, og han er lige lidt tungere end de andre, og det får ligesom din balance sådan lidt af. Så da du når ud, den
kraftig strøm, så hiver det nok dit ben til, du falder ikke, men du læner sådan, så han giver slip og falder i vandet og begynder at drive dig nedad. Kan jeg reagere efterfølgende, eller er han bare sådan gone? Nej, så meget strøm er der ikke, så du kan godt reagere på at svømme efter ham. Gør din ting igen, Rourke! Så hopper jeg i og svømmer efter ham. Ja, vi ser lige, hvor god han er til at svømme. Nej, han er faktisk ret god til at svømme. Så han prøver sådan selv at svømme ind imod bredden, men når det ikke helt før du kommer og ligesom får hedder ham det sidste stykke vej. Så det er godt at have en swim-speed. Ja, det hjælper lidt. Så nu I er alle sammen på den anden side af floden. Nogen mere udmattet end andre. Nogle vådere end andre. Ja, vådere end andre. Det er godt, du ikke har tøj på, Flynn. Ja. Ryster lige i pelsen. Ja. Faktisk ikke så meget pels på overkroppen. Kun en lille smule. Nej, sådan Gå lidt væk, når du gør det der. Og så, hvad vil I så nu? Hvilken retning vil I gå? Den vej. Stik nord, eller vil I gå ud til kysten igen, eller? Skal vi følge, er der måde, vi kan følge vandet længere op mod sådan nord, Altså floden, eller nordøst? Ja. Altså floden går direkte mod vest. Okay, Så så den bugter sig ikke? Ikke lige her i hvert fald. Okay. Så skal I prøve at følge den mod vest. Men altså, lige nu er det sådan, floden går direkte fra øst mod vest, kysten går fra syd mod nord, ikke? Ja. Altså, hvis det bare havde været os, så havde jeg sagt nord. Men eftersom at vi går sammen med nogen, som ikke kan gå så hurtigt, og som ikke er vant til at gå i skove, så er det måske smartere at gå langs kysten. Men så skal vi selvfølgelig tilbage igen til kysten. Men det er... Skal vi tilbage igen, hvis vi bare går mod nord her? Vi ved jo ikke, hvordan kystlinjen ser ud. Har vi brug for at vide det, eller hvad? Ja, fordi vi kan fare vild. Er der noget i nærheden, der giver sådan et overblik? Noget, man kan kravle op i et træ, høj bakke? Altså der er... Jeg må vide, hvor nord er. Altså, jeg må kunne finde en retning. Ja, selvfølgelig kan du det. Eller du kan prøve i hvert fald. Det burde du kunne, vil jeg sige. Og du ved jo også godt, hvordan kystlinjen ser ud nogenlunde. Ja, sådan nogenlunde. Jeg gætter. Nej, jeg tænker, det kan vi godt gå mod nord. Synes jeg ikke skal. Og ellers er der er sådan rimelig bevokset lige her omkring floden, så vi vil også godt kunne finde et højt træ, hvis vi prøver at klatre op i det. Der er ikke så mange bakker her, til det er mest for at kunne se, sådan, hvordan resten af landet, tæt på i hvert fald, ligesom bugter sig og udvikler sig. Hvis man kan se, at floden den sådan, på et tidspunkt snart ser ud til at køre mod nord, ikke? Altså vest, og så mod nord på et tidspunkt, så vil det være bedst at følge den. Ja, det er rigtigt. Giver Roax på meget mere primitiv måde, end jeg gør. Men så han siger, flod giver mere vand at drikke, hvilket er godt. Så hvis floden går mod nord, og vi skal mod nord, så vil jeg sige, at vi følger floden. Ja, men lad os se, hvad den gør. Gå mod nord. Jeg finder så det højeste træ. Ja, altså, der er altså hvis du finder en højt træ, skal du gå lidt ind i skoven. Der er lige her ved floden, at de ikke så høje. Nej, men så går vi lidt ind i skoven. Så du går alene ind i skoven? Elven går med. Roax går. Nej, det gør jeg ikke, fordi de andre går med. Eller... Vi guider vel bare alle. Følger med. Ja. Okay. Og så drejer jeg piger. Og Kelvin kigger med sådan challenging øjne på Nimue, og så løber han imod et træ. Okay. Jeg finder det næste. Det er meget større og bedre træ. Så I prøver hver at finde det højeste træ. Så lav et survival check begge to. Ja. Flynn vil også prøve at finde det højeste træ. Okay. Det går godt, ja. Så Kevin finder det bedste træ. 16. Ja, Roax gør det bare for at integrere sig. Han aner ikke, hvad der sker. Er det survival, eller er det survival check? Ja. Jamen, det kan jeg ikke finde ud af. Ja, hvad mener du har et bedre... Altså, hvis du jeg vil bare hoppe op i et træ. Og du bare hopper op i et tilfældigt træ? Ja. Okay. Jeg troede, opgaven var at finde et træ og hoppe op i. Så bare rulle en D20. Er det acrobatics så? Nej, hvis det for det bare finde, først skal vi finde træet, så rulle bare en D20. Så ser vi, hvor højt det er. Ja, fordi jeg tænkte bare, at vi skulle kravle op i et træ først muligt. Det var sådan en, ja, det kan jeg godt finde ud af. Okay, så du finder et træ i hvert fald. Jeg finder et træ og så, i skoven.
det er nok en lille smule mindre end Kilvins. Men, ja, det er helt fint, han har ikke opdaget det. Ja, og så vil I klatre, så er det alle sammen et acrobatics eller athletics, ikke? Yes. Jeg slår 21 på acrobatics. Nej! Jeg slog så lige på detaljen her. 20. 12. Så Nemo, hun flyver simpelthen op i det her træ her. Mens de andre er lidt langt. Okay, Rorax har også god fart på. Til gengæld så stopper Rorax's træ ret hurtigt. Og han hænger sådan Træet stopper simpelthen. og hvad det hedder, Flynn og Kilvin fortsætter længere op, både Rorax og Nimue. Og til sidst, Kilvin er helt oppe i toppen og er absolut højeste træ, hvor du så kan se ud over trætoppen. Du fandt et rigtig godt højt træ. De andre de kan stå sådan lidt og kigge op på dig. Jeg synes, det var lidt længere om at komme op. Vandt Rorax, fordi han først kom op i toppen af sit træ? Nej, fordi han havde det højeste træ. Skulle man have det højeste træ? Ja, jeg var bedre til at klatre, men han fandt et bedre træ. Var der noget farligt på jorden? Rorax han ser ud som om sådan efter slanger nede på jorden eller et eller andet. Jorden er giftig, Rorax. Nej, Flynn. Hvad? Han tager det alvorligt, jo. Når vi leger. Men Rorax, det kan være, at du skulle passe på de andre nede på jorden. Altså, de er ikke farlige. Nej. Det er kun jorden, der er farlige. Så der ikke sker dem noget. Halflingene og menneskene der, de står sådan lidt. Jeg er alle sammen tabt. Fortabt. Nej. Kan jeg se noget på mit træ? Hvis jeg ikke kan se noget, så skal jeg ned i en fart og berolige nogle folk. Hvad var det, du fik? Dit træ er ikke... Nej, ja, du fik 11 på at finde et træ, så nej. Ja, okay, det er et dårligt træ. Du kan se en masse træer. Den ligger inde i en busk. Jeg vil sige, de eneste, der kommer... Kilvin kom i hvert fald højt nok op over trætoppene. Og hvad var det ellers? Så var det... Ja, han er faktisk den eneste, der kommer op over trætoppen. Altså, du må gerne lave et perception check, hvis du prøver at kigge. Thank you. Perception. 15. En 15. Du kan se sådan rimelig godt. Du kan tydeligt se floden i hvert fald, der løber mod vest. Der kan du så se, at den lidt længere henne slår lidt mod syd. Så langt du umiddelbart kan se. Ikke meget, men sådan sydvestlig retning. Ikke? Ja. Og så kan du se bakkerne helt ude vestpå. Dem, som vi også så tidligere. Med lidt tog omkring. Og du kan faktisk se det der ligner enden af bakkerne, hvor de ligesom, du kan se, de bliver lavere og lavere mod nord. Ja. Og så kunne du høre noget torden, eller? Der var et eller andet, der bultede helt sindssygt. Ja, det tordner lidt tyde på. Nej. Nej, hvad det hedder. Når du kigger mod nord, så kan du lige ane, altså helt ude i horisonten, kan du ane, så det ud som om, at kystlinjen går lidt mod vest. At den sådan bugt, altså ellers, hvor den går sådan rimelig lige mod nord, så begynder den sådan at bugte lidt og bulle lidt indad. Ja, okay. Jamen, Kelvin står bare og tager al information til sig og klastrer ned, og så fortæller alt, jeg gider ikke fortælle det. Men siger det, du har sagt. Men det lyder som om, at det du kan se, der går mod vest, det er den fjord eller bugt, vi skal ind af. Ja. Og desuden kan du også se, at der er måske kun en kilometer tilbage eller sådan noget. Så ser du til, at skoven stopper, og det bliver mere sådan græs-savanne-agtigt. Ja, okay. Men så kan vi vel godt bare gå mod nord, hvis det kun er 1 kilometer. Jeg kan holde retningen, så vi ikke farer vildt. Ja, det er bare at gå lige på, at vi kunne klare. Ja. Så ja. Kom ud af herfra hurtigst muligt, så kan vi i hvert fald se os rundt omkring. Mm-hmm. Så vi fortsætter mod nord. Ja. Rorax kommer som det sidste nok ned fra sit træ. Stadig overbevist om, der var et eller andet galt, fordi det bare skete så spontant, at alle skulle op. Det måtte være på grund af et eller andet fare, så han er sådan helt paranoid. Kommer langsomt ned. Nej, det var bare konkurrence. Det må du undskylde. Vi skulle måske have sagt, at det var for sjov.
konkurrence. Ja, det er sådan for at se, hvem der er bedst og hurtigst. Og... Ja. Sådan nogle havde vi også i min stamme. Ja. Men så den, der tabte konkurrencen, døde. Det var med et Okay. også, Ja. Hvor vi som, da vi var små og kom ud af ægget, så hvis der var for mange, der blev klikket på samme tid, så da vi blev ældre, skulle vi slås. For at se, hvem der var stærkest. Det lyder meget fornuftigt, synes jeg. Du skal lære at lege. Du er ikke så god til at lege, tror jeg. Hvad er en leg? Det er, når man gør ting, uden at det er for alvor. Det er bare sjovt. Sjovt. Ja, jeg kan forestille mig, at det er lidt svært at sætte sig ind i. Vi finder ud af det. Jeg skal nok lære dig. Ja. Jeg vil gerne prøve at lege. Og have det sjovt. Ja. Jeg tror, vi giver opgaven til Flynn. Ja. Det skal vi nok forstå på. Enig. Ja. Men, ja. Og hvordan vil I begive jer afsted? Jeg går forrest og tracker, eller så finder en rute, som er til at gå af i den generelle rigtige retning. Og Kelvin, han følger tæt bag. Ja. Så Nimue og Kelvin i front. Royce, kan jeg få dig til at gå bagerst og sørge for, at alle er med? Tak. Gå om bagved. Yes. Ja. Ind i midten med en dejlig, tone, lyd til turen, ikke? Okay. Ja. Så jeg går ud fra, at I prøver ikke at snige jer i hvert fald. Nej, det er ikke nogen forhindrer ham, så vil han bare, spille noget, der sådan passer til miljøet og træer og sådan noget. Det er sådan lidt god stemning. Nice. Jeg er selvfølgelig overvågen, så der ikke lige pludselig kommer en bjørn og tramper hen foran os, eller okay. Det var. Men så lav et perception check. 14. Okay. Så I går Altså, jeg vil også gerne holde øje med bagtroppen, hvis det gør en forskel. Ja, du må gerne prøve at lave perception check også. Cool. Det bliver sådan 10'er. Ja. Det er så nogle gode ruller i dag. Så I går stille og roligt derfremad. Og jeg tænker, og halflingsene og de to mennesker, ja, Elena og hendes søn går i midten. Eller hvad? Nej? De jo, det giver god mening. Så Nippe og mig går i fronten, og Flynn og Rorax bagved. Ja. Jeg forestiller mig lidt, at Flynn er sådan lidt all over the place-agtig. Ja. Det kunne godt være. Lidt frem og lidt tilbage. Og... leverer surround sound til... Ja, surround sound. Det er din skyld, at jeg stod dårligt på perception. Ja, det ved jeg godt, jeg ødelægger det. Men der går I går sådan måske 300, 400, 500 meter når I ind i skoven. Så lige pludselig, nærmest ud af ingenting, er der en lang, man kan sige, pile-torn-agtig ting, der banker lige ind i Peppins skjold. Halflingen skjold. Altså det der røvskjold, eller? Lige ind i røvskjoldet. Rammer det hullet i røvskjoldet? Nej, det rammer ikke i hullet af røvskjoldet. Det er heldigt. Det rammer lige ved siden af hullet. Og så... Ja. Var det bag ved os så? Fordi det var halfling, og han gik jo sammen med hvad? Gik han ikke sammen med mig? Han gik i midten, ikke? Ja, Ja, det vil sige bag mig, ikke? Ja. Okay. Ja. Det må være en lyd, som man hører, om ikke andet. Ja, jeg hører det sker, ja, rigtigt. Hey, hvad var det? Ingen anelse om, hvor det kommer fra. Sidder der en torn simpelthen? Sådan lang... ja. Altså som en trap, eller hvad? Bare nogen skulle en bil efter noget? Ja. Der kom ud fra et eller andet sted og ramte lige ind i hans skjold. Vi hørte ikke retningen overhovedet, vel? Bare sådan generelt... Det kan man jo se på bilen. Nej. Jamen, hvis han er blevet ramt på en skjold, så har han jo nok bevæget sig, efter han er blevet ramt. Det kan man forestille sig.
Altså, I må gerne prøve at lave et nyt perception check alle sammen, hvis I kan finde ud af, hvor den kommer fra. Er der mørkt herinde? Det er ikke meget, altså der er jo sådan 6, så det er, men rimelig til et skov, så lidt dim light, ikke? Ja. Kelvin var klar på et ambush. 24. Okay. Jeg var knap så klar, men vi skal jo finde ud af, hvad det var for noget. Ja, men Kelvin løber selvfølgelig, så snart han hører det der, så vender han sig om og løber over til halfling-drengen. Ikke sådan for at dække ham, men kigger sådan for at stå i hans sted og kigger sådan rundt. Ja. Og? Jeg er ved hans side, men jeg dækker for Welcome. Hvad sker der, Magnus? Så sker der det, at der kommer et spyd mere, eller en torn mere, og rammer ind i skulderen på Pippin. Og den gang ser du, hvor det kommer fra. Og så tror jeg, vi gør sådan her. Fordi nu tror jeg, at... så vil jeg gerne råbe, duk jer! Nu har Flynn opdaget, hvad der foregår. Ja, nu er der ikke nogen til, fordi I var ligesom opmærksom til at starte med, og så der kommer en mere. Ja, men Kelvin trækker sin bue med det samme. Ja, også mig. Rox trækker sin træstamøkse. Okay, så kører vi initiativ, og det er Nimo, der får lov at starte. Ja, har jeg en retning på, hvor det kom fra? Nej. Kelvin pegede ikke sådan cirka derovre. Altså... Eller kiggede derhen, eller... Pegede Kelvin ud, hvor det kom fra? Ja, det gør han selvfølgelig. Okay. Han trækker buen og peger den i hvert fald i den retning. Okay, glimrende. Ja, jeg har ikke intention om at skyde nogen, før jeg ved, hvad der har... Cirka herover er den kom fra. Hvor, siger du? Hvor? Kan du ikke sætte... nej, undskyld, det er fordi jeg er på det forkerte lag. Kan du se det? Okay, ja. Jeg godt se. Jeg tror, jeg skal have folket til at lægge jer ned. Og så vil jeg flytte mig hen foran sådan her-ish, og se om jeg kan se noget. Altså er sådan foroverbøjet og lidt i dækning fra noget træ og sådan noget, ikke? Rul lidt perception. Yes. 20. Du kan stadig ikke se noget. Okay. Jeg var bare efter mig fik jeg gået der ikke ret langt. 3, 4, 5, 6. Hvis jeg går derhen og kigger. Så står jeg der. Der står jeg i lag bag noget træ og kigger ind i skoven og ser om jeg kan se noget. Ja. Men du har allerede... ja, det vil jeg godt. Jeg vil godt. Men, så. Ja, du står der. Yes. Yes. Kilo? Yes. Kelvin har til gengæld rigtig meget lyst til at skyde på dem. Ja. Så han går i hide mode stealth. Og prøver sådan at gemme sig sådan bag det her træ, og så komme rundt om og prøve at skyde der, hvor han så pinden komme fra. Ja. Så du prøver bare at skyde, eller hvad? Ja. Eller hvad siger du? Ja. Jeg hider først, og så... Ja, men du har ikke et mål. Nej, men jeg ved, hvor pinden kom fra, så jeg skyder efter det. Den generelle retning, den kom fra, ja. Ja. Yes. Men værsgo at skyde. Ja, for jeg bliver ikke hitten eller hvad? Jo, du er... Ja, når du skal lige rulle for at hide, ikke? Ja. 24. Yes. Så er du... Ja. Og ja, det er selvfølgelig med... Er det med disadvantage alligevel? Det er det vel. Altså, du har jo ikke et tag. Altså, du skyder jo bare tilfældigt. Så hvad skyder... Altså, du skal jo ligesom kunne se dit mål for at skyde, ikke? have et square. Så hvis du vil skyde efter et område, så må du gerne prøve at gøre det. Ja, så gør jeg det. Og så lad være med at skyde mig. Ja. Så bare skyde normalt. Ja. For man kan også sige, hvis du for eksempel, altså, det er en ret spændende regel, for hvis der er darkness for eksempel, og man ikke kan se ind i darkness, skyder bare, man stadig kan høre en masse, så vil du stadig bare sådan sige, 11. Det felt er lidt darkness. Du skal vælge et felt, og hvis du skal ramme nogen, har du stadig disadvantage, fordi du kan stadig ikke se dem. Ja. Og hvis ikke de er i feltet, så rammer du ikke, og får ikke at vide. Nej.
Det er ret håbløst. Du rammer i hvert fald ikke. Så er man der til. Ja, og så er det Rorax. Yes. Jeg vil gerne løbe herned til at starte med. Og i det jeg formentlig ikke ser mere, så tror jeg bare, at jeg tumler igennem resten af skoven og dasher lidt mere. 10, 20, 30 løber her. Og det var det. Mhm. Yep, det er alt for mig. Ja. Jeg håber ikke, vi alle sammen forlader dem, vi skal beskytte. Åh ja. Au. Ja, ups. Ja, det var Rorax. Okay. Så sker der det, at her... lad os se. Nærmest gående ud af et træ, kommer der en... Ja, Flint ser det jo, fordi Flint står lige ved siden af. De andre ser det vel nærmest ikke. Der kommer noget, der ligner en kvinde, men sådan i, altså en blanding af kvinde og et træ. Hun er meget smuk, men er ligesom har grøn, og hendes hår ligner blade og så videre. Og hun svinger ud efter den halfling, der står foran hende. Nej. Var det krit? Var det krit? Nej, det var ikke et krit, men hun rammer gunk. Og han hvad slår han med? Hun slår med ligesom en kølle, eller et stort trægren, der er nærmest sådan, der skinner lidt, som om den er, der har gjort noget magisk ved den. Skinnende trægren, det kan jeg godt lide, det vil jeg gerne have. Så hun slår ham ud, og han falder bevidstløs til jorden. Og så siger du, og Finn snakker Sylvan, ikke? Jo. Og så hun siger noget, Jeg skal til at snakke til hende. hun siger noget eller hvad siger man, abomination, eller sådan noget. Stil. Ja. Vederstyggelighed. Vederstyggelighed. Det er et godt ord. Er det Finns tur? Nej. Ja. Det er det ikke. Og fordi i det samme kommer der en anden en. Sådan der. Gående ud af et andet træ. Og hun kigger på dig, Flynn. Ja. Hun Jeg har ikke noget våben. Nej, men hun virker heller ikke til, at hun er aggressiv over, eller sådan. Hun kigger sådan lidt undersøgende på dig, og så siger hun igen på Sylvan, du har noget, der ikke tilhører dig. Og det er deres tur, så er det Flynn. Jeg tænker, at han først kigger ned på haflingen på jorden foran sig, som synes at have det ret dårligt. Hvor er resten af vores NPC'er? De står umiddelbart bagved. Det er godt. Bare du kommer på calls, fordi så er de ude fra far, ikke? Ja, de er ikke... Jeg tænker, at han først lige siger et par ord ned til ham i forhold til... Ja, jeg tror, det er en misforståelse. Hvis du lige prøver at lige få det lidt bedre, og kaste healing word på ham. Mm-hmm. Kaste nogle healing ord. Hvorefter jeg sådan retter mig op imod de to kvinder foran mig, og bukker dybt sådan. Undskyld, hvis vi har gjort noget, hvis vi ligesom har blandet os i noget, vi skulle blande os i. Vi vil bare igennem skoven. Vi vil ikke noget ondt. Jeg håber, I må have en god dag. Og så vil jeg gerne lave en dodge action. Ja, men du må gerne rulle en... altså rulle for din healing word selvfølgelig, og så rulle en persuasion. Ja. Og det er med altid... Nice. Nice. Og så persuasion, ikke? Ja. Så 6 healing. 6 i healing til Pepin.
Sans. Meget snart. Hvad er det, 4? Nå. Det var lidt, tror jeg. De kigger på dig lidt. De kigger på dig mistroisk. Jeg vil sige det sådan. Ja, det er det. Fordi det er jo det. Så er det Nimue. Jamen, jeg må hellere se at komme tilbage. Ja, altså du har hørt, der er sket noget. Længere væk er det jo trods alt ikke. Skal vi se... Der, ish. Kunne jeg godt komme hen. Mm-hmm. Og laver sådan, siger også på Sylvan. Undskyld, vi er trådt ind på jeres territorie. Vi skal bare igennem skoven, vi bliver her ikke. Vi lover ikke at ødelægge noget på vejen. Så må du også gerne prøve at lave en persuasion. Nej. 7. Jeg er endnu dårligere end Flynn. Ser faktisk mere sur ud nu, end de... Ja, jeg tror faktisk måske, jeg har fornærmet dem. Det var ikke så godt. Men jeg har måske pakket... sådan en talefejl i Sylvan-sproget, hvor du kommer til at sige et eller andet sådan dybt fornærmende. Ja. I stedet for sådan en frøken, og så er det sådan noget madame, eller sådan noget. Ja, undskyld, det er det samme som at sige fuck jer. Altså. Ja, præcis. Hør her, Sæk. Ja. I lader os bare være lige nu, mand. Ja, nej, det var ikke så godt. Ups. Jeg kan godt se, at det var... Vil du gøre andet? Bare stå med hænderne her. Jeg har pakket min bue og pil væk, og så bare med hænderne op. Ser ufarlig ud. Så vidt muligt. Og så forsøger at stå mellem den og nogen, de er skadet. Mhm. Yes. Kevin? Ja. Kevin hører selvfølgelig, at han er blevet ramt, eller at han ramt det. Jeg gætter på, at vedkommende har lavet en eller anden lyd. Ja, og du har også hørt at snakke, altså du er været 20 fod væk, så du har også hørt... Ja, og jeg kan høre, at de to prøver at snakke et eller andet lort. Så Kevin går igen i sneak mode og prøver at gå rundt den her vej. Mhm. Så jeg hider. Ja. Værsgo. 16. Mhm. Og skyder en pil på ham. No. Ja, jeg skal lige se... Så tæt. Ja. Altså, det var med, altså du var hitten. Når jeg var hitten i forvejen? Ja. Ja, nej, nu du rullede 16 i stedet, ikke så du var hitten. Nå, jeg skal have advantage. Ja. Det skal jeg. Ikke at det er så, jo, hvor mindre du får. Jeg kan ikke. Selvfølgelig. Det gjorde jeg ikke. Nej. Nå, men 24 var ramt. Ja, du rammer. Ja. Så en skyder... Rullede den der? Nej. Den ruller så det ikke, gør den det? Jeg ser ikke noget i hvert fald. Nå, det der klik vil åbenbart ikke virke. Så må jeg bare gøre det manuelt. Det er... Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det er? Det er 1d6 for ugen. Altså plus 3, hvis du er 3, plus et dex. Ja, og plus sneak attack. Det er... Det er 1 til d6, hvis du lader 2. Så 2d6 plus sneak attack, eller ja. Ja. Nej. Eller nej, plus 3. Plus 3. Yes. Ja, super. Nå, 13 damage. God rulle, mand. Det var også en serie. Okay, ja. Og han råber ikke, men siger sådan en hård visken, som tag jer sammen, hvad laver I? Og det er så det. Ja. Og trækker lidt tilbage. Bum, der. Jeg havde en tilbage. Ja. Roax forstår godt Sylvan, skal lige siges. Men det der fredens sprog og parlamentering og sådan noget, det sprog forstår han ikke. Surprise! Glimrende. 20. Good job, man. 30, tror jeg, og cirka her, ikke? Tror jeg, det er. Eller så er det her.
denne case skal han ikke komme i melee med dem. Så han løber bare op og ser og hører, at Flynn og Nimue forsøger at parlamentere, og ser, at det overhovedet ikke virker. Og så bagefter ser pilen fra Kilvin ligesom komme ind bagfra, og i hvert fald ikke gør situationen mindre aggressiv. Og så trækker han bare en fløjte javelin, imens han bryder igennem buskene i skoven og chokker den efter den samme Dryad, der var blevet skadet allerede. Sådan. Yep, så det bliver en syngende javelin. Ammer 13. Gør det. Jo, det gør det faktisk. Det gør. Yes! Det er lige ved at Flynn lige sådan... Lige fløjter. Den lige retter af. Rage damage skal ikke med. Så det er bare, det er max. Det er 8 piercing. Nice. Ikke rage damage. Det var en fejl. Okay. Okay. Yes. Ja, det er jo dejligt at stå lige op ad den nu. Hun ser skidt ud allerede, hende der. Som jeg har på. Og så er det deres tur. Og først er det hende herovre. Og hun kigger på Flynn. Sådan. Så I vil os ikke noget ondt? Ikke mig. Jeg har ikke gjort det noget. Og hun er sådan set... Jeg kan ikke svare. Nej, det kan du egentlig ikke. Men du kan jo godt se, at du ikke har din våben fremme. Så hun træder tilbage ind i det træ, der er lige bag ved hende. Ja. Og så kommer hun ud herover. Hello. Og så giver hun Rorax en på med sin kæp. Den gav 1000. Det var den forkerte. Pis. Det var også godt. Er det Rorax, der bær på mit asketræ lige nu? 12 rammer ikke på. 12 rammer ikke, nej. Satans. Rullede det forkerte først, og der fik jeg 20. Nå, hvor synd. Ja. Jeg er ked af det. Det gør hun. Og... Lad os se... Så hende her, hun kigger på Nimue. Som har det. Skal se, og hun kigger på Nimue og siger, du er vores ven, ikke? Du vil gerne hjælpe os. Og så skal du rulle et wisdom saving throw. Nice. Save. 15. Sådan. Du tænker lidt, nej, jeg er egentlig ikke jeres ven. Altså ikke når I sådan skyder på os. Og det bliver hun lidt irriteret over. Og så hun prøver så at slippe væk, så du får et... jeg ved ikke, du har ikke nogen våben i hånden jo. Så nej, men jeg kan lave shock and grasp. Har du Warcaster? Nej, jeg har shock and grasp. Det er den, det kan som jeg har fra starten af. Det er ikke en Det er en spell. Det er en okay. skal du Warcaster for, så du kan Lave godt slå ud ja, efter lave et Nej, headbutt. det er ikke. Det er på ingen måde. Ja. Nope, next. Slap hende. Du kan godt slå ud efter hende. Hun har det virkelig skidt. Så der er faktisk en chance. Har du negativ styrke med 5, så laver du 0 skade, ikke? Ja, hvis du er negativ styrke... Jamen lige præcis, jeg kan ikke. Har du plus i strength? Har du bare plus 1 i strength? Eller 0 i strength? Nej, det har jeg ikke. Shit! Ja. Fuck! Jeg har virkelig dårlig strength. Kan man ikke lave sådan en karate chop? Sådan meget dexterous karate chop. Okay, så kan det være lige Jamen, det er også tanken om at nikke i et træ en skalle. Det virker bare ikke som hun er ikke en et god træ, idé. hun er en kvinde. Ja, men En smuk kvinde. ja, det er meget muligt. Jamen, så tager jeg give det et kys. Men Okay. det vil jeg kan. Ja, men så hun... se. Hun forsvinder. Kan jeg spænde ben for hende, mens hun prøver at Nej, gå? fordi hun går ind i træet og forsvinder. Ja, okay. Nej, jeg har 8 i strength, så jeg giver... Altså, når jeg slår på nogen, så gør det rart. Nej, det er rigtigt. Visage. Ja. Så er det... hvad det hedder, Flynn. Er det?
Hvad er lavet? Hvorfor? Hvad har du, som ikke er dit? Det forstår jeg da ikke. Altså, jeg har et asketræ, men det går du jo ikke med. Jeg ved ikke, hvad det snakker om. Nej. Jeg bevæger mig sådan rundt. Kan man se hende der? Hun er ikke skjult som sådan, vel? Hvem er den? Hende der dernede? Hende der? Ja. Nej, hende ved jeg ikke, hvad er. Hende her kan du godt stå. Hun står lige ved siden af Rorax. Og lige slået på ham. Og ham gutten på jorden, han er okay? Ja, han er ved bevidsthed. Ja, det er fint, 1, 2, 3, vel? Mhm. 4? Ja. Jeg kigger rundt, ser at Rorax er i kamp, og altså, jeg kender de her, nu på et tidspunkt er vi ligesom engageret, jeg kommer nok ikke til at snakke dem ned. De kan ikke snakke ned, efter vi har sat dem til, at de får så lov at sove lidt. Så på vejen, så kommer jeg løbende over, så fløjter jeg lige, så min kåre, min rapier, den lige forlader sin hylster i bæltet. Jeg løber over, jeg har ladet min pipe sidst rundt. Kigger på hende, og undskylder, imens jeg forbander hende. That's not how it works. Jeg er ked af, at jeg skulle gøre det her, frøken, men det bliver nødvendigt. Og så eksploderer jeg hende, og angriber med min kår. Ja. Lad os se her. Rammer som sædvanligt ikke. Det er helt ufatteligt. Hvad skal du også med den rapier? Altså, den har aldrig virket. Det, altså... Ja, det ved jeg ikke. Jeg rammer ikke. Det er min tur. Yes. Så er det Nimue. Ja, er han bare ved bevidsthed, eller altså, er han såret og har det skidt? Altså, altså, jeg vil sige, han bløder lidt stadigvæk, men han har det faktisk, i forhold til, altså, man kan sige, Flynn healede ham ret meget, i forhold til, hvor meget liv han havde til at starte med. Ja. så ja. Han er bare tømmer. Ja. Jeg er bare kok for helvede. Jeg er bare kok. Ja, men jeg bliver nødt til at blive her og passe på dem, hvis de kommer fra. Nej, de skal ikke, dem der er her. De skader kun os, tror jeg. Nej, jeg tror 1, 2, 3, 4, 5, 6 derned. Så kan jeg se hende der, som ikke havde det så godt, var det ikke sådan? Hun har det fint. Den anden har det dårligt. Men så tror jeg vil sætte en pil i hende. Is that right? Så gør det. Gør jeg. 18 rammer det. Det gør det. 10 skade. Jesus Christ, mand. Damn, det er et højt rulle. Nej, du ruller for simpelt. Og det var det. Yes. Kilvin? Ja. Kilvin kan i hvert fald høre nogle ting, og så kan han se, at der kommer en ud af ingenting lige der. Og tænker, nej du. Jeg er vel ikke hidden fra den der. Nej, ikke. Hvis du kan se hende, kan hun også se dig lige nu i hvert fald. Så jeg tænker bare, hun er på vej væk. Dermed kan hun er lige trådt ud af et træ. Okay, vender imod mig. Bitch. Det gør. Så skyder jeg den alligevel. Okay. 16. Det rammer. Hey, der virker den. Så det er kun 5 damage. Ja, og det er stadig nok. Sådan. Hun falder om. Mod hende der dernede? Ja. Okay. Og bonus action height. For det jeg kan. 17. Yep. Cool. Og så er det dem. Ja, det var min tur. Eller så er det hende. Det er lige min tur først. Undskyld, kom. Nå, det er fordi jeg glemte at følge med. Så sorry. Sorry.
Skal jeg bare tage min tur? Er det okay? Ja, selvfølgelig. Nice. Jeg vil gerne... Rorax vil gerne trække sin store Great Axe og svinge først mod hende recklessly. Og han vil ikke rage, det er der en bestemt grund til. Så han svinger mod hende reckless attacks, det vil sige med advantage. Ja. Og en 18 til ham. Det rammer. Så tager hun en 12 skade. Det er hvordan vil du gøre det? Jamen, det er jo sådan lidt en meget primitiv, sådan tribalistisk, sådan, man kunne godt kalde det en form for sådan skovhuggerøkse, ikke? Sådan lizard folk skovhuggerøkse. Så jeg kunne godt tænke mig sådan at choppe ned gennem kravebenet, sådan at der er omgange, indtil sådan går halvt over. Så jeg er sikker på, at hun er død, og så skubber jeg hende væk efter det. Ja. Hun ligger i hvert fald bløder på det kraftigste. Bløder hun? Nå, jeg troede, hun var mest 3. Så hun er mere hun bløder end 3. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Hun bløder vel... Harpix, ja. Nej, hun er ligesom... Altså, hun er jo ikke 3. Hun er en kvinde, men hun er bare meget planteagtig. Meget i et med skoven, ikke? Så hun er... ja. Så hun bløder nok, tænker jeg. Okay. Ja. Jeg healer 4. Du healer... Hvad siger du? Jeg healede 4, fordi min curse target. Ja, selvfølgelig. Ja. Er det min tur så? Det er faktisk, I er ude af combat. Flynn, hende der foran sig, ser han bare blive hakket i små stykker. Ja. Forfærdet løber han straks ned til den anden og prøver at stabilisere hende. Cool. Så rul lidt medicine. Proficiency in medicine. Ja, 20. Vi ser ham bare tage det her kvinde i sine arme og bare prøve ligesom at få hende til at stabilisere. Staying alive, førstehjælpskursus. Præcis. I mund til mund og det hele, altså. Virker. Yes. Men så... du får ligesom lappet hende sammen nok til... Ja, hun vågner om nogle timer måske. Ja. Jeg vil gerne gøre det noget tilsvarende med den anden. Den anden har hakket stykker. Hun er fuldstændig hakket stykker, så der skal hun har choppet i smadret. Det sagde Rorak decideret. Ja, det gør han faktisk. Altså jeg forsøgte ikke at slå hende overhovedet. Det var ikke non-lethal, det var... Nej. De angreb os sådan ud af det blå. Han føler ingen remorse for bare at slå dem ihjel lige på stedet. Nå, men Nemo er rigtig ked af det, så hun sidder lidt ved hende og... Ja, jeg tror endda, at efter du har stabiliseret, ikke for at skabe alt for meget arme, så skal jeg bare sige stop, så går han sådan ned med øksen og står sådan og undrer sig ved siden af. Det er okay. Det er okay, vores fange nu? Ja, hun er vores fange. Og derfor skal vi hun er en passager i vores karavane, og skal derfor ikke røres. Ikke? Yes, godt. Nej, jeg forstår ikke. Hun er lige angrebet os. Hun er en fjende. Hun er en kvinde, ja. Men... Nej, en fjende. Men det var noget... Hun er lidt forvirret, tror jeg. Det skal vi nok finde ud af. Hun er ikke farlig lige nu. Nej, men når hun vågner igen, så kan hun angribe os igen. Det tror jeg ikke. Jeg tror det er okay. Jeg tror det er fint. Jeg kender det, men det plejer at være okay humør. Jeg tror, der er et eller andet galt her. Vi skal lige snakke med hende. De er normalt ikke onde. Jeg angriber normalt kun folk, hvis der er et eller andet... Men er vi så onde? Fordi angreb det er det, jeg gerne vil finde ud af, Rorax. Fordi jeg tror ikke, jeg er ond. Men hvis de angriber os, så har vi gjort et eller andet galt. Okay. Må jeg godt spise hende, der er død? Ja, det må du meget gerne. Ja. Hvad? Går han tilbage. Nej, sætter sig ned på knæ og sådan skal til jer. Nej. Det er fint. Det synes jeg ikke. Du får bare splinter i munden. Jeg synes, det er en dårlig plan. Lad være. Er det deception check, for du ikke vil have? Det er deception check for Bill. Ja, det er det. Lad os kalde det. Okay. Hun er ikke lavet 3. Nej. Du skal så virkelig dårligt. Jeg slog 10 deception. Jeg er ikke god til at narre folk. Nå, hvor er jeg passet? Ja, jeg tror ikke, han prøver at insight det faktisk. Kun hvis du virkelig sådan... Så han giver nok slip på hende.
Jeg synes ikke, du skal... Nej, nej, lad være med at spise hende. Hvorfor er I så kede af det? Hvor er Flynn over dem her? De her væsener er knyttet til et træ. Det er sådan en slags træsjæle. Eller trævogtere. Det er lidt svært at forklare. Ikke rigtigt, men okay. Ja, vi har masser af dem i The Feywild, og de er som regel gode, rare naturvæsener. Og jeg er virkelig ked af, at vi har gjort dem sure. Som slår vores behårede børnevenner med køller. Jeg ved ikke, hvorfor de gjorde det. Det lød også mærkeligt, de sagde det der med vederstyggelighed. Men lad os spørge hende som Flynn. Skal vi ikke lige fortsætte ud af skoven først? Det tror jeg er en god idé. Jeg samler hende op og prøver at bære hende i mine arme, og så tænker jeg, at vi prøver at bevæge os ud af skoven. Ja. Hvis jeg kan slæve hende. Det kan jeg vel. Så tunger hun ikke. Så vi må ikke gøre noget med hendes lig. Det skal bare blive der. Altså, jeg ved ikke, hvilket træ vi skal lægge. Er det ikke et spild? Ikke at... Nej, fordi så bliver hendes krop til muld, og så vender hun tilbage til skoven. Hvad siger du? Proces. Ja, det tager. Tilbage hertil, når du skal på toilettet. Det synes jeg bare ikke. Nej, lad være. Lad hende bare blive til muld her. Okay. Ja, jeg lægger lige en hånd på hende og siger undskyld på Sylvan. Så går jeg hen og hjælper vores venner. Hvor på hende lægger du ind i hånden, da hun lige nu er i flere dele? Ja. Altså hun er kløet i to, sådan halvvejs ned ad torsoen. Så det sådan... Højre eller venstre side? Ja. Højre skulder, lad os sige det. Okay. Du bliver lidt klistret på hånden. Klar til at spille håndbold. Ja, præcis. Harfix. Tak, det var, hvad jeg havde brug for. Ja, I'm sorry. Jeg håber ikke, det var for disruptive for mig at kigge mig gik totalt mod jeres plan. Men... Nej, jeg glemte måske at sige, at vi skulle være... Nej, det er en super fin reaktion. Det var bare, jeg forstår godt din reaktion. Det var bare, at de danser godt dem her. Jeg ved ikke, hvorfor de er sure på os lige nu. Nej, det er faktisk meget mærkeligt. Nå, vi må hellere ud herfra. Jeg ved, vi vil gerne ud herfra. Ja. Skal jeg bære på hende imens, så kan du snakke med hende? Jeg vil gerne bære hende. Og så prøver jeg, om jeg kan bære hende. Det ved jeg ikke, kan jeg slæve på hende? Sådan på sådan en heroisk måde. Du ved ligesom at bære folk ud i ilden. Du ved sådan i favnen. Altså bare lav lige et simpelt strength. Det er ikke så svært, men bare lige for sådan, du fucker op. Præcis, så jeg sådan, nej, jeg skal nok bære hende, efter han rejser sig op sådan, og hun glider sådan ud imellem sådan midten, sådan, og dumper ned på jorden igen, sådan, du må faktisk gerne bære hende. Hun tager en skade, da hun falder på jorden og starter op. Nej. Gå lige over til kroppen, der lige smør dine hænder. Ja, lige præcis. Jeg går lige over og rør ved den anden, for lige at få rigtig godt grip. You sick people. Må jeg prøve så at slynge hende op over skulderen, og så gå med hende der? Lav et strength check. Må jeg lave athletics? Yes! Fuck! Du tager fat i, kaster hende over skulderen, og kommer til at kaste for langt. Det bliver sådan en scary movie. Vi snakker om, at vi skal løfte en person. Manden har 18 strength. Eller sådan noget. Nej, det har jeg ikke. Jeg har 15 strength, men det er stadig okay. Det nytter ikke, når han slår 8. Det gør det ikke. Men det kan det også så gøre. Du skal ikke en 4. Nej, I kan godt hjælpe sig. Ja, det må vi hellere. Gå ind op og bære hende ud i skoven. Heller ikke koge mere suppe på det. My god. Men er hun så død nu, eller er hun bare blive ragdollet rundt i sådan 2 minutter? Altså, du ser hende igen. Løfte den op. Igen. Fra 3 til 3. Kastet rundt med hende. Stakkels dame menneske. Ja, lad os se at komme ud af den her skov. Så I slæber en simpelthen med ud af skoven? Ja, jeg tager hende med. Men jeg tror, vi skal til udkanten af skoven, fordi jeg tror nærmest, det er tortur at tage hende med væk fra skoven. Kan du ikke snakke med hende? Med ud af skoven. Du vil have hende med ud af skoven? Ja da. Hun kunne hoppe mellem træer, så hvis vi tager hende væk fra træerne, så kan vi snakke med hende, uden hun løber væk. Ja, jeg tror bare, jeg tror ikke, hun vil være os venlig stemt, hvis vi tager hende væk fra hendes skov.
Men okay, hun var heller ikke venlig stemt inde i skoven. Det er faktisk rigtigt, ja. Vi tager en med. Alrighty, det gør vi. Ja. Vi fortsætter videre. Så I fortsætter derudad. Ja. Og I går videre, der er jo ikke så meget skov tilbage, så der går ikke vildt lang tid. Så det går lidt langsommere nu, når I bærer på en, men ja, der går måske en times tid, så kan I se, I kommer til skovbrydene. Ja. Men hvad kan man se, når man kommer derud? Der er bare åbne sletter. Ja, det er ikke slet, sådan et grasslands, altså bevokset stadigvæk, men altså der er ikke sådan enkelte træer her og der, ikke, men ellers er det, hvad hedder det, savanne, eller? Ja, på dansk. Enge, ja, så er det vel egentlig engeagtigt, det er jo bare min tempereret savanne, tænker jeg, det er lidt, når det er lidt varmere. Nej, ja, det er vel sletter eller stepper, eller? Enge. Er det ikke træ? Træer måske, men det synes jeg bare stadigvæk er sådan noget lidt halvtørt, er det ikke? Tundra, det er meget tørt. Tundra, det er koldt. Det er koldt. Ja, koldt, ja. Så. Kan jeg klatre op i et træ her i udkanten af skoven? Det er bare ikke bygget sådan. Inge. Jeg vil holde mig til Inge. Tempereret og med moderate rainfall. Så. Kan jeg klatre op i et træ her i udkanten af skoven, og så se, hvad der er foran, hvor vi skal hen af? Du kan bare aldrig trætte af at klatre op i træer. Du kan prøve. Jeg elsker at klatre træer. Klatre op i et træ. Bedst. Jeg klatrer op i et træ, og jeg slår an. Yes. Så du klatrer hurtigt op i et træ. Og så rolig perception, for at se, hvor meget du kan se. 8. Du kan se nogle enge. En slette, tror jeg faktisk. Eller slette. Du kan ikke rigtig bestemme dig, om det er enge eller sletter. Jeg tænker simpelthen så meget over det, jeg ikke ser, hvad der er på den anden side af det. Det er i hvert fald grønt. Og du kan stadig godt se, I er ikke længere inde, du kan stadig se kystlinjen ude mod øst, ikke? Ja, men det er fint. Jeg har et bestik af, hvor langt vi er fra den, og vi skal i den generelle retning. Lige præcis. Det var ikke så højt, så du kan ikke se så forfærdeligt. Apparently. Jeg er virkelig dårlig til at vælge træer. Ja. Ude i engesletteområdet. Ja, vi skal vel bare... Og vi fortsætter bare snakke med hende nu. Peger han ned, eller? Hun vågner ikke endnu. Hun vågner på et tidspunkt. Kan vi ikke vække hende? Nej, det kan man ikke. Hun vågner sig selv inden for 4 timer. Men skal vi så ikke bare gå? Vi tager hende bare med, og så slår vi lejr på et tidspunkt. Altså maksimalt går vi 4 timer væk. Det kan hun hurtigt finde hjem. Ja, det er rigtigt. Om ikke andet kan vi finde et træ, hun kan... Vi har valgt ikke at slå hende ihjel. Jeg tror, hun er taknemmelig over det. Og den anden løber også væk. Hvis hun ikke er, så kan vi slå hende ihjel. Præcis. Jeg tror, vi... Ja. Jeg ser om ikke, vi kan... Eller vi gør noget andet. Lad os tage det, som det kommer. Altså, vi kan ikke tage nogen... Altså, vi ved jo ikke, hvad der kommer til at ske. Så lad os se, hvad der sker, før vi handler på det. Ja. Og indtil videre skal vi den vej. Ja. Vi fortsætter bare. Vi skal bare nordpå nærmest, ikke? For at komme op til... Jo. Ja, så I fortsætter... Jeg går forrest igen. I fortsætter stik nord. Ja. Yes. Og der går... Altså, jeg går ud for, vil du holde udkig eller noget? Eller hvad? Ja, selvfølgelig. Ja. Lav et generelt perception check for jeres rejse. Okay. I begynder at gå derud af. I kan se, altså der er sådan lidt jævnt dyreliv omkring. Der er en del fugle, der flyver rundt. Der på et tidspunkt ser du en kanin, der hopper væk. Ellers er der ikke det helt store. Hvis I ikke vil gøre andet her den første times tid, så går der en time, og så begynder kvinden der at røre på sig. Altså, folk. Og så tænker jeg ellers at lægge hende ned på jorden. Okay, så holder vi en og så sådan ligesom støtter hendes hoved-agtigt, som om at hun ligesom... du ved, så ligger hende og sådan holder hende, som om man prøver at støtte hende, for at hun skulle have det godt, og finder en flaske vand fra.
Rorax vil gerne stå og læne sig op af sin økse lige ved siden af. Og så det var ned på hende sådan. Jeg stiller mig foran Rorax, så hun ikke kan se øksen. Kevin sætter sig op bag. Er du okay? Er du ved at komme til bevidsthed? Hun begynder sådan stille og roligt og man kan sige, blinke lidt med øjnene. Og så. Men hendes vejrtrækning er lidt anstrengt. Ja. Jeg prøver at støtte hendes ryg ordentligt, så hun bedre kan få luft. Hvor er jeg? Hvor har I taget mig hen? Ja, vi fortsatte vores vandring nord. Vi er ikke langt fra dit hjem. Er du... Jeg skal mig tilbage. Ja, du skal nok komme tilbage. Jeg vil bare lige... Hvorfor angreb I os? På grund af den vedstyggelighed, I var rundt på. Den der, vores lille behårede ven? Det er han bare. Det er en skændsel mod naturen. Hvad bare han? Røvskjold! Peger på skjoldet. Ja. Ej, hvor det griner. Okay, så har vi lært den lektie. Det har du ret i. Og hun kigger på dig, Flynn. Det er ikke klogt af dig at bringe opmærksomhed på dig selv. Der er mange, der leder efter. Leder til mig? Hvem har du snakket med for nylig? Hvor har du været henne for nylig? Har du været... Der er mange, der snakker om det. Du skal ikke... Jeg må bare tilbage. Du skal ikke bekymre mig om mig. Der er mig. Jeg er ikke interesseret i at blande mig i det. Men du skal vide, at du gør klogt i ikke at gøre opmærksom på dig selv. Men ellers så kunne du høre min sange, vel? Inden du smutter, så skal jeg lige... Og så lægger jeg hovedet hen til hende, og så nynner jeg, Blink Jern-sangen ind i øret på hende. Blink Jern. Og det er ørehængeren. Det du ikke vide, du skulle ikke gøre opmærksom på dig selv. Ja. Og nu går hun og nynner den der i skoven. Så må du gerne fortælle at Flynn Pieper har lavet denne sang, men ikke hvor jeg er henne helst. Okay, ja. Men nu bliver jeg nødt til at gå tilbage. Jeg kan ikke holde ud længere. Er der andre, der er nødt til at spørge om? Jeg tror, vi har fundet ud af, hvorfor de angreb os, og det må du faktisk undskylde. Det må du. Men, altså, I snakker Sylvan nu, ikke? Jo. Ja, det forstår Rorax godt. Har I bare snakket sådan nogenlunde normalt toneleje? Ja. Okay. Ja, altså hun er stadig lidt svækket, så hun taler ikke højt, men altså, hvis det er ret smart. Siden kan du sagtens høre det. Ja, det gør jeg så. Så vil Rorax gerne sådan sætte øksen op på skuldrene, og så kigge ned på hende og sige, er du en af dem, der jager Flynn? Bare sådan helt nøgternt. Jeg er ligeglad med Flynn. Må jeg lave et insight check på det? Ja, det må du godt. 16. Hun virker som om, hun er ligeglad med Flynn. Flynn virker såret til gengæld. Nej. Og her... Jeg klapper ham på skulderen. Jeg fortæller dig både min sange, og jeg sørger for, at du ikke bliver slået ihjel af best boy der. Viggo, hvor er min søster? Din søster, hun tog sydpå med en smuk, ung frøprins. Der er en flok frø dernede, og der er en prins, og de er taget væk. Det er rigtig smukt. Rorax prøver at sige noget. Ja, hvad vil Rorax sige? Nej, men jeg tror, han stopper lige, når han sådan ser Flynn snakke. Så siger han, ja, Deception. Ja. Jeg skal snart. Ja. Prøv lige jeg skal lige rulle for hende. Siger hun der. Hun tror faktisk på dig. Ja. Men hun kan jo ikke rejse væk fra sit træ. Det kan hun. Hun kan jo godt. Hun kan bare. Ja, det er ikke. Men han ville kunne finde en måde at løsne hende fra sit træ eller sådan noget. Det var meget smukt. Men altså, hun kommer jo nok igen på et tidspunkt. Ja, men jeg må gå ned og finde hende. Hendes søster. Ja, Rorax, ikke lige nu. Vi snakker senere. Nu snakker vi lige med. Hvad hedder du, undskyld? DM-blog. You bastard. Aurora, ja.
Jamen, jeg tror, det var det, jeg havde brug for, og jeg er bare glad for, at du har det godt, og han prøver at rejse hende op igen. Kan du gå selv? Ja, det er bare, jeg kan gå. Jeg Så kysser hende på hånden og bukker for hende og siger, vend godt hjem til din skov, ikke? Ja, tak. Og pas på jer selv. Hun er sådan lidt ude af den. Jamen, det er faktisk det gode ved, at man har slået folk næsten ihjel, det er, at de bliver sådan lidt mere medgørlige. Ja. Men hun begynder sådan så rask tempo, hun kan at bevæge sig stikkeligt mod skoven. Ja. Kelvin sidder bag ved, sådan op ad et træ og spiser med sådan løftede øjenbryn. Flynn? Tror du, jeg har gjort et tryk på hende? Tror du, hun er på interesseret sig for Flynn-holdet nu? Men det var jo ikke rigtigt, det du sagde, Flynn. Nej, det er lige meget. Søster var jo død. Præcis, det er noget, vi leger. Nej, men det er jo forkert. Det er rigtigt. Hvad snakkede jeg om? Hvorfor sagde du ikke, at hendes søster var kløet i to? Fordi så var hun blevet mere ked af det. Og hvis nu du havde fået lov at spise hendes søster, så havde hun ikke fundet hende lige om lidt. Så jeg skulle have spist hendes søster? Du skulle 100% have spist hende. Så havde hun lykkeligt troet, at hendes søster var taget sydpå med en frøprins. Og det havde været meget bedre for hende. Okay. Prøver sådan at memorere, at hvis man er i kamp med nogen, og man skåner andre, så skal man spise dem, man har dræbt, for at være sikker på, at dem, man ikke har dræbt, tror, at dem, man har spist, er gift med frøprinser. Og jeg er fuldstændig enig. Altså, Flynn er bare, det er lige præcis det, du skal nemlig. Men han siger det ikke højt, han står bare sådan og memorerer det, du lige sagde til ham, sådan, og har virkelig svært ved logisk sådan, at resonere med det. Jeg prøver også lige at virkelig mit hoved rundt om, at det kan være en fordel at lade Rorik spise nogen. Kelvin tænker bare, at samtalen var mindre forvirrende på Silvan. Ja. Flynn? Ja? Jeg tror, du har en historie at fortælle. Har det? Ja. Ja, om da vi mødte trædamerne, og vi besejrede dem, men vi skånede dem, og vi... Altså, helt sikkert, men jeg tænker om en historie, som ligger lidt længere tilbage, sådan, før vi to mødtes. Hvorfor er der nogen, der er efter dig? Der er ikke nogen, der er efter. Nogen, der... jeg ved ikke, om du kender det her, men når man er en kendt stjerne, så er der altid folk, der gerne vil tæt på en. Ja, men det lyder bare som om, at det er okay, hvis du ikke vil snakke om det. Jeg tænker bare, hvis vi kan få problemer af det, så er det meget rart at vide, hvad præcis det handler om. Hvad? Jamen, folk vil gerne til at underskrive, du ved, de vil gerne til på. Sådan det. Aha. Men altså, var det efter dig? Nej, de var ikke efter mig. De var efter de her skjolde, som jeg lavede, som er nu ugudeligt grimme. Jeg tror, han har eftersøgt, Kelvin. Min er rigtig lækker. Jeg tænker muligvis, at det er noget med de der blink dogs, som du havde problemer med tidligere. Nej. Skjoldene var fordi, at de var efter os på grund af skjoldene. De angreb os på grund af, at de grimme skjolde var så grimme, at det ting, der havde med naturen at gøre, havde det. Lad være med at lyve for os. Det var vildt, derfor de var efter os. Jamen, det ved jeg godt. At du afleder bare opmærksomheden for den rigtige historie. Men det er okay, hvis ikke du vil fortælle den. Hvad? Hvad er det for historie? Ja, den som jeg tror, der ligger bagved, som du kan fortælle dig, som jeg er meget nysgerrig på at vide nu. Men jeg tænker, jeg tror midt i alt det her, der afbryder Rorax, efter at have stået længe sådan, i stilhed og kigget og forsøger at processere det, som Flynn, den idé Flynn ligesom har stillet frem, og så spærrer han øjnene op, og så løber han hen sådan, og sætter hænderne på siden af din skulder, Flynn, og sådan nærmest råber, halvt glad, sådan, du var barmhjertig. Ja! Og så smiler han, og så går han sådan hen og sætter sig ved bålet, og så nikker han sådan op, som om han har lært en sådan livslektie. Flynn føler sig meget stolt. Og ignorerer fuldstændig Neolona. Nimue. Skal vi videre? Hermed slutter 7. afsnit. Giv os et like og abonner på kanalen og vær med,
næste gang turen går til Anchorame.